1. Desember, ja. Den 1. Desember, ja. Den 1. Desember, ja. To American Truck. American Truck Simulator. Vi hører det rigtigt. Vi skal have musik. Vi skal have... Santa Claus, here comes Santa Claus, here comes Santa Claus, so... You're lovely. Så er vi klar, folkens. Santa Claus come tonight. Here comes Santa Claus, here comes Santa Claus. Oh! Santa knows that we're God's children. That makes everything right. Bagrækstrup, så er det 1. december. Hvad siger du så? Hva? Satan. Lige nu kører jeg ikke med noget. Jeg skal hente en trailer. Synes, der lyder mig lidt for højt, den her lastbil her. Kan det passe? Men jeg er ved at hente en trailer nu. Wish you a Merry Christmas, all the, all the. Så er det den 1. december, folkens. Ja, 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 ja.
Skal den ikke være JVM farve? Hvad mener du, Rikstrøm? Den er JVM farve. Nå, tænker du på interiøret? Eller hvad? Trailer, tror jeg. Er det ikke en god idé? Jo, jeg kører bare med dobbelttrailer, du. Ikke med dem, Anders kører. Så er det 1. december, Simon. Jo, det her, det er altså, jeg vil vende farve. Så ved jeg ikke, hvad Anders han kører i, hvis han ikke kører i JVN-farve. Fordi den her farve, jeg tager på, det er den originale. Så hvis det er Rikstrup, så send mig lige et billede, så vil jeg gerne se, hvad han kører i. Fordi så er det ikke at vende farve, det er 100%. Den her, den er jo taget for farven, de havde, da de startede firmaet. Har du husket at få skiftet dækkene på lastbilen? Ja, det har jeg. Så vi kører med vinterdæk nu, Simon. Lige nu, der kører vi med dobbelttrailer fra Dole. Og vi er på vej ned til Elko med 40 tons mel. Ej, det var godt nok møg. Så lander jeg tilbage og ned turen.
skal du bare spørge, du ikke glider, og så kommer jeg julelykke. Ja, det er ret i Simon. Så jeg krydser fingre, for at jeg kommer helt skinner. Okay, Bjarne. Ja. Men som sagt, det er, JVN-farven. Det er det. Det er JVN-farven. Ah, det er fedt. Skal vi lige have hornet?
around the coffee and the can I it'll be
grabbing den her. Okay, vi skal sove næste gang. Yep. Det bliver det også. Så kan vi også tanke. Så det er meget godt. Det gør vi da. Jeg ved godt, jeg er blevet træt. Oh.
hinanden skal vi ind og sove. Og blev det 800. Så sover vi lige. Diesel og ny sovetid. Fed. Så kører vi bare dog. Så er den 70. Super. Shuns a red on a green Christmas tree. Won't be the same, dear, if you're not here with me. The blue snowflake start falling.
Don't knock when must I need. Jeg har været en trailer. Nice.
Skal du ikke på arbejde i dag? Ej, nej, nej, blast the beat. Ikke i dag, du. Og hvis jeg skal bag ham, så skal jeg da lige flænke den her. Merry Christmas. Hvad så, Blaster Beat? Har du haft en god dag, eller hvad? Jeg er på arbejde. Nå, okay. Så sidder du lige og ser min stream samtidig med. Nice. Jamen, som sagt, vi er på vej til LK med noget mail. 40 tons mail. Så, og det snærer jo herovre i Amerika nu. Så det er jo meget lækkert. Og så kan man se sneen på streamen, eller Blast the Beat. Kan man se sneen på streamen? Det håber jeg. Det håber jeg, man kan du. Det skulle meget gerne sne på streamen nu.
shining star upon the highest bough. And have yourself a merry little Christmas now. Hey Mike, smoke weed. Velkommen til. Og så kan man se, der er sne på stream, Mike. Det skulle da meget gerne være. Hvis jeg nu har sat det rigtigt op. Ja, det er der. Sådan. Ja, fordi det er 1. december, det vil sige, så skal der sne på streamen. Og der skal julemusik hele måneden. Så det er lækkert. Hele tiden. Ja. Det er nemlig rigtigt.
vi skal bare blive her. Okay. Jamen, det er bare i orden, så. Aløjsa, Anders. Velkommen til. Hvad synes du om sneen, Anders? Ah, det ser fedt ud. Jeg kommer på TS nu. Connected. Channel switched. Aløjsa. Hej Bjarne. Jeg har også lige hoppet ud på din kanal igen, for jeg skal lige over på min egen. Ja. Jamen det ser fedt ud, det sne der. Ja. Og så julemusik også. Ja, det er totalt hygge. Så bliver det ikke bedre. Og røde kabinelys, så jeg ved ikke hvad der. Ja, så vi skal overhale hende der Lotte der. Så må tænke jeg, at jeg må allerede starte i dag jo. Er hun langt foran? Nej, nej, jeg har været inde og tjekke. Hun har ikke kørt i dag. Så det er meget godt. Så kan jeg få forspring. Fordi mig og DK Devils, vi har sagt, i den her måned her, der skal vi være over hende. Se, Anders, vi kan ikke blive slået af en pige, vel, altså? Jeg synes, at det er okay. Ja, ja. Men vi må jo ligesom lave lidt revenge. Ja, ja, ja. De skal ikke tro, de kan jo være sovende til sejren, vel? Nej, det er det. Det der, det var lidt ydmygende. Ej, men hun er meget god Lotte der. God seer. Ja, har også været inde og hilse på mig et par gange. Ja. Jamen, der fik jeg kørt de 912 meter. Så det er en god start. Miles. Vi skal have en trailer ned til JVN. Nice. Hvor holder den så hen? Time.
Tusind tak for hosting fra Niklas. Tusind tak for dit host, Mike. Hej Niklas, tusind tak for dit host, mate. YouTubers, velkommen til. Perfekt billede, man. Jeg er ved at låne spil. Hvad? Jeg er ved at låne spil. Nå, okay. Nå, du må godt dele multiswitch lidt på min stream, hvis du vil. Ja. Det kan jeg godt lide, da. Jeg kommer også snart over at køre i USA. Ja. Nu skal jeg bare lige have styr på alt det her. Men hvad, har der ikke også lige været en masse opdateringer til ATS eller hvad? Jo, vi har fået en 30 allerede. Hej Simon! Der var det jo! Ja. Så kan de i hvert fald se os. Jeg skal væk.
til venstre her. Men jeg elsker Atheos, det er helt sikkert. Plus det der med, at der kommer vejarbejde lige pludselig, og det hele det er rigtig lækkert. Midt i byen og alt muligt. Ja. Det elsker jeg. Ja, det kommer du også med i ETS2 nu. Ja, ja, plus at, hvad hedder det? Jeg har lige taget den tilbage til 128. Ja. Plus at, hvad hedder det, der er politi, der har stoppet lastbiler og sådan noget. Så kan man se, at de holder inde i siden der. Ja, det er rigtig fedt. Ved du hvad, det er det, der gør, at man aldrig ved, hvordan ruten bliver. Ja. Fordi så er der lige pludselig, så skal man stoppe for vejarbejde, og så skal man over i et andet spor og sådan noget. Det kan jeg rigtig godt lide det. Simon, du kører i den julegærm. Kører du i version 130, eller kører du i 128? En multi-command, ikke? Jo, jeg tror, du har været i. Ja. Super. Om det var sgu da dejligt, Simon, så ved vi, at den virker i 30. Det var da fint. Oj, hvad laver I? Er I sindssyge? Er I ude på at slå mig ihjel, eller hvad? Åh, der er en, der er stort læs der. Ej, det kan jeg da godt se. Har du problemer med at finde dækken? Hvad mener du med dækken? Så kører vi. Hej, Rasmus!
user joined your channel. Dag. Aløjsa. Hej. Hvordan er det, at man kommer ind på den der server mellem modsene? Med dit navn på Dropbook. Nå, det er på Dropbook. Det navn, du bruger på Dropbook, det skal du skrive på den der server under dit login. Og så bare uden mellemord. Jamen altså, hvor finder jeg serveren henne? Om det den skal du have sendt dig, det... Ja, det... Ja, det... Ja, kan du huske mig til at lige... Ja, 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 ja. Det er fint, ja. Jamen, jeg kan godt sende om det, hvis der... Jeg gider mig det. Ja. Lige hver gang jeg hopper ud af mit spil, har jeg fundet ud af det, og så nogle gange, så kommer der, så når jeg går tilbage i spillet, så fanger min stream det ikke, så skal jeg starte streamen forfra og alt muligt, det er virkelig irriterende. Hvad fanden, så har der lige været grønt for mig? Hey. Værsgo. Jamen, hvad er det for nogle mods, du... Nu skal jeg lige finde ud af, hvad jeg hedder på Dropbook. Det skulle jeg bare skrive øverst, skulle jeg ikke? Jo. Ja, og koden, den er... Det er, hvad det hedder, bare lige en førstegangskode, der er lavet. Så den skal du kun lige bruge første gang, du logger ind. Så laver du, din egen kode. Okay. Kan jeg også skrive det der... Hvad hedder jeg det? Du kan også skrive e-mail, når der er for, at man kommer ind. Det er ikke e-mail. Du er oprettet, så du skal bare lave et login. Kommer det ikke ind i modmap? Er du sikker på, at det er SCS-fil, du har lagt ind? Ba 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 ba.
Jeg er ikke helt med. I skal lige forklare mig det igen. Jeg skal skrive, hvad jeg hedder på trådbog. Ja, uden mellemrum. Uden mellemrum. Brug bogstaver. Ja. Og så hvad skal partrykke? Hvad skal det så være? Det er JVNH.2017. Ah. Og den kode laver du så. Og der er nu virkelig det. Ja. Så kan man nemlig gå ind i sin, du ved, account der, og så kan du så ændre password igen. Okay. Sådan så du laver dit helt eget, hvad du selv synes, ikke? Ja. Så der er en ny trailer her. Jeg har malet. Ny fisketrailer. Men er Anders? That's my name! Ja, altså jeg tænkte på, at jeg kunne sagtens lave en video med det, du ved, hvordan man logger ind, og det der, hvordan man uploader filer og det der. Det kan du også gøre, ja. Lave en sådan en guide. Ja, det må du gerne. Ja. Det vil være fedt. Fordi så ligger jeg bare den op i chauffør, så er der jo ingen, der er i tvivl mere, jo. Så skal de bare se den 100 gange, jo. Ja, det er det. Nå, men så fandt vi den nye trailer, vi skal have lavet. Den der skal vi have lavet. Happy New Year! Det er fisketrailer. Happy New Year! Og så folkens, har I haft en god dag derude? Jeg har fuldstændig glemt jer derude, mand. Og så? Har I det fedt derude, eller hvad? Og så? Og så stas! Men som sagt folkens, lige til at opdatere lidt her. Vi er på vej til Santa Maria. Santa Maria. Santa Maria. Hvad kører vi med? Vi glæder mig. Ja. Okay. Vi skal åbenbart køre med beklædning til JVN's depot. Okay. Ja, så der er jeg på vej ned nu. Altid godt, sådan skal det være, Mike Woe. Wow, hørte du det? Mike Smo? Det er dit nye navn, Mike Smo. Ej, jeg skal sige, Mike smoke weed every day. Smoke weed every day. Den er lidt hisse den her nu. Den vil bare fremad, det kan jeg godt mærke. Dem er bare derudad. Så nu kører 57, tror du så ikke den her? Jingle all the way. All the time I see you around, you go the other way. Hey, hey, hey. Jingle bell, jingle bell. Og vi er nødt til lige at... Ja, hvorfor ikke? Ja. Ændre noget på den her. Vi kan lige have lavet den her. Det her mod færdigt. Det andet, det gør mig bare forbi. Nu beklager vi lige mod ud, og vi skal lige en tur i... Jingle bell, jingle bell, jingle bell, bang, bang, bang. Jeg har fået for meget julemusik på hjernen, folkens. Ej, det er fedt. Nu er det 1. december. Er der nogle fede julekalender, jeg har gået glip af? Hvis der er, så skriv det ned i chatten, hvis der er nogle julekalender, jeg skal følge med på i år.
gerne ny julekalender. Jeg gider ikke alt det der gamle der Pyrus og... hvad hedder de efterhånden? Nisse på Møllegården og... det julekalender og... blånæserne og jeg ved ikke hvad. Ej, vi skal have en ny julekalender i år. Som jeg skal se. Så hvis der er nogle forslag derude, så skriv dem lige. Så kan det være at se om her i aften. Badam bam bam. All the Christmas we will go. Ba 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 ba. Badam bam bam. Bum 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 dum bum bum. Hallo, er det ikke god musik, jeg også, jeg spiller for jer? Hva? Er det ikke det? Jo, det er. I kan godt lide det. I kan godt lide det. Ja, jeg kan se det på jer. Hvad er fanden der på jer? Er I sindssygt? Er I åbnet og slår mig ihjel, eller hvad? Det er de. De er ude på at slå mig ihjel. Vi skal lige tænke her. Er der en soveplads? Skal jeg lige se på kortet her. Fordi vi skal nemlig sove. Ah! Det er der lige der jo. Genialt. Hej Sille! Velkommen! Okay... Bam, bam, bam. Praktik. Får du lavet noget spændende? Kunne have brug for.
jeg har jo en julefigur i stolen. Ah, så er det også helt over. Ah, der er hende der. Og der går i tøsen der. Jeg har jo en helt egen holdning til. De er meget gode hængende i de æggebiler. Nå, jeg vil godt prøve at finde det. Jeg har ikke noget billede af hende. Så langsomt. Har du ikke set, at det er 50 her? Eller 55. Ja, hvad vil du gerne købe mig? Hallo, mester. Det var jeg jo ønsket egentlig. Det er jo kun det der chassier, der ligger på serveren, Simon. Det ligger der ikke endnu. Jeg er ved at teste det. Og jeg skal vel lige have et billede. Lige der. Det skal man altid huske, dog. Derude, det er så dejligt. Ja, det skal egentlig være noget den her. Og de her to bokse her. Trækkeren kan man selvfølgelig køre med til alle lastbiler jo. Men den der boks der, den virker kun til Scania RJ.
lige købt ny lastbil. Nå, hvad er det for en, Mike? Den nye Scania, ja. Nice. Rigtig fedt. Christmas. Ah, den nye Scania, ja. Kan du ikke spille Minecraft? Nej, Seba, ikke lige nu. Jeg skal faktisk køre nogle ture i den her måned, fordi vi skal jo køre de der 8 ture jo, så jeg tænkte lige, at jeg vil starte ud med America. Så kan vi tage noget Minecraft til at se senere. Jeg kan ikke rigtig se baggrundsspillet lige her. Uh! Tusind tak for follow. Men det kan godt være, at vi spiller noget Minecraft senere, Sebastian. Vi skal jo bygge videre på det tag der jo. Nej, det blev vi færdige med sidst, gjorde vi ikke, Sebastian? Jeg kan ikke huske, hvad kom vi til sidst? Kan du huske det? Fik jeg lavet det tag færdigt, eller hvad? Det kan jeg ikke lige huske. Nej, okay. Så er det det, vi skal i gang med derude. Tag, det er altid det hårdeste arbejde. Fordi det er trapper. Og trapper, de er så kedelige at placere. Ved du hvad? Du bliver bare derinde. Du. Let it snow. Ja, Simon. Ja, det er den, der hedder Spofilen.
Husk at slå regnvejret fra. Men ja, den kører rigtig godt. Jeg håber, I alle sammen bliver glade for den. Sådan også, hvad skal man sige, sådan også nemt, fordi du ved, der er ikke nogen, der skal sidde og fumle med alle mulige tandemlastbiler. Det gør lidt tandemlastbil, så nu kan alle sammen komme ud og køre med fisk. Med fisk på Torup Strand. Så for sat mild her. Let it snow. Og Sebastian, han har fulgt os i 4 minutter. Kæft, jeg tager op og pakke nogle gange med sådan en papegøje, mand. Kæft, det har været et barn, altså. Det er sådan, at holde øje med det nu. 4 minutter, 48 sekunder. Nå. Og så var det dig, der followede lige før, jo. Tusind tak for follow i hvert fald. Jo, det gør. Hvad var det, jeg ville sige? Ja, det er det. De er lidt træls, de der vildbilsfiskere. Det er ikke noget, vi kan gøre noget ved. Så skal vi have fat i en anden, der kan lave det i Z-mål. Det er ikke, altså jeg kan ikke lave om på det. Lastbilen er med, som den er med de vildbilsfiskere. Desværre, så ja. Følger du mig ikke, Nightbot? Søren, mand. Skal du have bad? Jeg troede, du følte mig, Nightbot. en lækker dame. Hvad har jeg skulle sige, du? Ej, ja. Hun er også med, du. Så det regner jo. Så bestemmer man selv. Så melder man... Nå, ja. Den der vil jeg så gerne have til. Sådan til at jeg kan se, hvad klokken er. Og 16:26 joined your channel. Goddag. Hej, Basse. Goddag, Basse.
Hvor sandt du kommer til at arbejde, Anders? Hvad mener du? De der trailer til MAN 2010, de virker ikke i en træde. Jeg har nemlig måtte slæbe dem. Jeg er opdateret, så derfor virker det meget. Jeg venter med, til plommer til klar. Så virker det hele stadig, og så kan det være, at modderne har en chance for at få opdateret tingene, så vi kan bruge det i 31. Ja. Det er opfordret, at vi venter på plommer. Så er det 1. december, folkens. Der hører vi altså julemusik, og vi har sne på streamen. Det håber jeg i hvert fald, at der er sne på streamen. Ellers så er der en person, som jeg tæsker her senere, hvis der ikke er sne på streamen. Fordi jeg sagde til ham, at det skal virke lige så snart jeg tænder streamen den 1. december. Så skal der være sne. Og hvis der ikke er sne, så vil jeg sige til. Og sne i næsen, det er nemlig rigtig kukker, hva? Ja. Ah. Jeg har lige en bane hernede. Det skal man ikke gøre, når man kører. Oj, det kan I se. Det må I lige holde derhjemme, ikke? Men det er friske. Kommer der en stream i morgen? Ja, det gør der. Der kommer stream helt december måned. Og det er kun med julemusik og sne. Selvfølgelig kommer der stream. Der kommer altid stream. Altid. Jeg får lige at vide i min øresnegl, at vi har streamet i 2 timer nu. Okay. Så det er jo rigtig lækkert, jo. Det er godt nok noget trist musik i julen. Jeg ser næsten ikke rart. Hvor det er gift. Hvis der er nogle julekalender, jeg skal se i år, så må I gerne skrive det ned i chatten. Fordi jeg vil rigtig gerne se en ny julekalender i år. Så hvis der er nogen, der allerede her nu ved, at der er en julekalender, som aldrig har været på tv før, så skriv den lige ned i chatten. Så skal jeg nok gå ind og se den her i klokken 8 i aften. Tror jeg. Eller er det klokken 6, jeg ved det faktisk ikke helt. Ja, så klippede Kåre lige noget ud der, ikke? Se, man kan ikke lave noget, uden han klipper. Så derfor, så er vi helt stille nu. Du er en værre en. En værre en kobber. Simpelthen altså. Ammen altså. Man skulle næsten tro, du var journalist. Det julekalender, den har jeg set med Norsån og det der støvledans. Det gider jeg ikke. Det skal være en helt ny en jeg aldrig har set før. Det skal ikke være Pyrus, det skal ikke være jul på slottet, det skal ikke være alle de der kedelige møgkalender. Det skal være en helt ny en som er produceret i år. Eller produceret sidste år, ikke? Hvad sker der her? Jeg var i trafikprop eller hvad? Lavro, skal du have med hornet? Hvad står der? Tinkas eller Snefall? Okay, dem har jeg ikke hørt om før. Hvad står der? Roadwork. Ah, det er ikke mig, ikke? Altså, jeg har ligesom en last, jeg skal aflevere, ikke? Jeg har ikke tid til det der. Hallo?
Ja, du bliver det om. What? Hvad sker der? Det sagde bare bump. Det forstår jeg ikke. KG IS julekalender. Nå, kommer den i år? Den skal vi da lige se på. Hvor kommer den hen? Hvilken kanal er det? Hallo, nu skal jeg altså forbi her. Det er altså ikke det der langsomme kørsel, lige kører der. Very, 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 very nice. Nu kommer der en god musik. Billedet med dit setup. Hvad er det for setup? Er det rolig nu? Det er du... Op, du... Jeg er ikke lige med på, hvad du mener, Victor. Hvad er det for noget lortemusik? Du. Den er også god. Vælger man sang, det kan man ikke herinde, hvad hedder du så, Sebastian? Fordi det har jeg ikke lavet. Det er noget, der skal sættes op. Sådan, så man kan skrive command og så link. Men det har jeg desværre ikke fået sat op, så det må I meget undskylde. Fordi mit hoved, det kan ikke rumme så mange ting. Altså... Det kan kun rumme streamen og sådan noget. Ikke alle de der udvidelser der. Men... ja, altså jeg kan ikke helt finde ud af alle de der udvidelser der. Det der med så er der spil, og så er der sangrequests, og der er... Så nogle spil, man kan lave, mens man streamer, og der er roulette, og jeg ved ikke hvad, og der er noget pengesystem, og alt muligt crap, altså. Jeg giver ikke at kigge på. Men det kunne da godt være, men jeg ved det ikke helt, altså... Jeg ved ikke, om jeg gider at sætte mig ind i så mange ting på en gang, altså... Ellers så kan I jo bare høre jeres eget musik på jeres PC. Det kan jeg jo ikke høre jo. Altså, hvis I slukker lyden på streamen, og så hører jeres eget musik. Det kan I jo sagtens gøre jo. Det skal I være velkommen til. I vil jo sikkert høre på mig.
Fordi at jeg kører som alt bare. Så kan man så sige, at jeg har sat noget julemusik på, fordi ellers så bliver det lidt kedeligt. Ej, lidt små. Nå, vi prøver lige at se, hvad der sker. Vi skal op her. Signal. Okay. Ah ja, men det er bare helt i orden. Jeg vil kun høre på dig. Hej Bjarne, hej Oliver MM. Velkommen til. Men ja, altså jeg har ikke sat song request op, og det kræver at man går ind og finder nogle plugins og du ved, sætter det op. Altså I skal tænke på, at jeg er ikke så teknisk, vel? Jeg er kun du ved, analog. Bjarne, spiller du stadig Minelife indimellem? Ja, det gør jeg, Oliver. Jeg var derinde her i går, og der mødte jeg anime, du ved, Sara. Hun var lige inde på min stream og kigge i går. Vi skal da ikke ind her. For helvede. Vi skal da ikke ind her, du. Der mødte jeg en Sara, som er en rigtig stor streamer. Og hun var lige inde og kigge på min stream i går, mens jeg spillede Minelife. Så hun var rigtig flink. Så jeg sagde til hende, at vi spiller Minecraft her senere i dag. Jeg har god nyhed til dig, så hvad så, Oliver M? Oliver M. Hvad har du af gode nyheder? Hvad sker der lige? Og så er jeg tilbage igen. Ja, hej. Åh, det ser da sprøjt ud. Ja. Jeg skal bare lige... Det håber jeg ikke lige kan høre på streamen. Okay. Sorry. Der er nogen, der hygger sig deroppe. Not a rock, no. Vi skal ind til JVN-kontoret, der ligger herinde. Hvad er den gode nyhed, Oliver, men? Se. JVN Headquarters. JVN Headquarters. Så skal vi altså ind og levere den her. Nu er det sådan, at vi streamere og staffs har en julegave, vi må give væk til en tilfældig person. Jeg synes, du skal have et godt spark i gang på Minelife, og derfor kan jeg glæde dig med, at du hermed modtager en julegave Rank Ultra på Minelife. Hold da op, man. Ej. Har I lige set det, folkens? Jeg er blevet ultraen på Minelife. Rank. Shit. Ej, tusind tak for det, Oliver, man. Og det skal du altså sige videre til de andre, at det sætter jeg altså stor pris på. What? Ultra? Det er jo mega højt op. Nice. Hold da op. Jamen, jeg klapper i mine hænder. Det er den bedste julegave, jeg har fået i år. Det må det være. Så... Shoutout ud til Oliver M. Vi er alle større. Vi er alle staff en gave, vi må give ud, så den er personlig fra mig. Sådan, Oliver.
MM for Mindlife har givet mig en gave i dag. Og det sætter jeg stor pris på, Oliver, mand. Det kom bag på mig lige ultra, mand. Det er jo altså det er jo mega højt op i fatter det slet ikke, mand. Ultra. Shit, da. Ej, men tusind tak, Oliver. Du skal meget gerne have den, når du logger ind næste gang. Jamen, jeg sætter stor pris på det, Oliver, imellem. Jamen, det er for vildt, det der. Og vi skal helt klart ind og spille Minecraft her senere, Oliver. Efter svistid. Der spiller jeg fra klokken 6 til... altså fra klokken 6 til 12 streamer vi Minecraft i dag. Så det kan I glæde jer til derude. Nu skal vi ind og se på vores ultra rank. Yeah! Sådan. Tusind tak for gaven, Oliver Imam. Den sætter jeg stor pris på. Det var helt vildt, man. Ultra rank. Wow. Det er så vildt. Det må jeg sige. Den skal lige fises ind i mit hoved. Hvad er dit Minecraft-navn? Det er Bjarne4200. Prøv lige at vente, jeg kan lige tjekke den gang. Bare lige for at være sikker her. Det skulle det i hvert fald meget gerne være. 2 sekunder. Bare lige være sikker. Hvor ser det her med? Jeg gør da bare en, når jeg lige kigger. Jo. Bjarne4200. Så den er god nok. Skamer. IT Meise. Og der har vi alle streamerne her. Det var Sara Forever, hende så vi i går på streamen. Nu går jeg, det er bare i orden, KK. Der er modtaget kig i chatten. Chatten. Åh. Kan man skrive her? Tusind. For ultra rank. Ej, det er for fedt. Det er simpelthen. Hvad da? Der har vi jo, hvem er det? Zetkan. Der har vi Oliver Imam, jo. Så vi har fået ultra fra Oliver MM. Shoutout ud til Oliver MM for at give ultra rank. Sebastian, 11. juli. Skal bare lige se en gang.
Ej, det er fedt. Habibi, hvad så, Henrik? Tillykke til dig. Tusind tak, Seth Cam. Sebastian. Ah, vi går tilbage til, hvad hedder det, truck, hvor vi kom fra. Men der er Minecraft her senere i dag. Det er hunder. Det er også okay, Simon. Bare du ikke ødelægger den nye lastbil. Så ikke. Skal ikke kunne rige den allerede, jo. Nå, vi prøver lige at det skulle lige være med. Det var mig. Det var Sebastian. Det var bare at lade det være. Inden for Minecraft. Småting. Småtingsafdelingen, som man sagde. Så fik vi afleveret. Hygge hejsen. Hej. Hallo. Og velkommen til dig, Henrik, og velkommen til Sebastian, og velkommen til Z-Cam 57. Er det som muligt? Velkommen til alle jer dejlige mennesker. Man skal ikke skrive det, Basse. Oh, ja. Gjorde du? Nej, det kildede. Hvorfor sagde du så af? Der er du ikke noget at spørge for, jo. Det er også rigtigt. Så er det godt med William. Det var fint, vi skal snart i vuggestuen. Eller vi skal i vuggestuen her om en times tid. Nå. Forældredag. Hvad er det? Fuldtræsfest, kaldt eller hvad man vil. Nej, det skulle jo danse rundt om juletræ, eller hvad? Haft helvede eller nej, da. Så er der mandariner i et sigte. Ej, jeg hedder ikke mandariner, så. Og små rosinpakker. Smutter igen, vi ses senere. Oliver, tusind tak fordi du kiggede forbi. Og tusind tak for Ultra Rank. Det kan jeg ikke sige så mange gange. Jeg kan rejse mig siden. Jeg ikke bruge det der stadigvæk til noget. Nå, nøj, vi lader den sgu være sådan, som den er her. Det tror jeg ikke, det bliver meget bedre. Nå, for noget. Og jeg synes bare, der er en lille smule forskel på... Den er den lille. Vi lader det være. Jeg skal ikke tage ned med ind og se, hvad Anders han laver op og lader der. Nå, men jeg skal lige have lagt noget over til vores søger. Og til mods, eller hvad? Ja. Jeg har siddet og lavet det der fra Markus Sander, det han har lavet. Jo. Oh. Jeg har jo skrevet til ham og spurgt, om det var okay, at jeg kørte med det. Og ellers ville jeg ikke køre med det, hvis han ikke sagde, at det var i orden. Ja, han kan jo ikke rigtig tillade sig at sige nu, om du må køre med det eller ej, når du... Nej, det kan godt være. Derfor har jeg stadig en holdning til tingene. Anders, han kan ikke tillade sig at sige noget, når han selv har smidt det op offentligt til download selv også til at starte med. Det er skide ligegyldigt. Jeg har stadig spurgt ham, om det var okay. Så... Og det var det. Derfor så vil vi gerne bruge det i øjeblikket. Men stadig så, uanset hvordan er det, så er det stadig ikke den rigtige måde, det kommer ud på. Nej, men så kan man jo lade være med at sælge mosne, eller give dem ud til de forkerte. Ja, det kan vi jo godt blive enige om. Men det siger bare min mening. Det er også min mening. Det er jeg samme mening. Det kommer man nok heller aldrig til at få. Det er sådan en anden side af sagen.
33 minutter. Ja. Så jeg bare skal, glæder du dig til jul? Jeg glæder mig rigtig meget. Hvor? Jeg glæder mig. Jeg har allerede fået en julegave i dag, jo. Jeg har fået Ultra Wanky Minecraft. Ej, det er for vildt. Ej, men jeg fatter det slet ikke. Altså... Det er jo for noget naturligt, ja. Altså, det er for vildt til mig. Altså, hørst, det siger, at jeg bare får sådan noget. Hørst, det siger, at det ikke er op for, at vi skal hæve for noget natur igen. Men jeg er rigtig glad for det. Og det... Det er med Mille, man ikke kan se den spiller, Anders, eller er du ikke inde i det? Jeg ved ikke, hvad der sker med den der server der. Der er sagt en præcis hvad skal du have til aftensmad? I dag, der skal jeg have sejfilet med kartofler og gulerødder og brun sovs. Nej, hvid sovs. Brun sovs. Hvid sovs. Sennepsovs. Og det glæder jeg mig rigtig meget til, du. Prøv nu at høre efter, hvad jeg siger. Det glæder jeg mig altså til. For Christmas. Ja, men som sagt, dog. Happy, happy new year. Hej, grisemand. Længe siden. Det smager rigtig godt sejfilet. Det er sådan noget hvid fisk. Ja, hvid fisk. Og så skal det bare lige stejse på panden, og så eller du kan også koge det, faktisk. Ja, men det er sådan, det er faktisk også på pizza. Men jeg streger det, fordi så får den den der lidt, Hey, tak for follow, Patrick 2434. Hej, velkommen til. Blot få lidt af det der, Hej, der kommer for nogle stykker knæv på mus. Hvad der er sket? Nå, jamen det... Hvis du tænker på det, vi snakkede om lige før med... så var det... Var det Mille, der sagde noget, Anders? Så var det noget ballade... vi kan lige snakke, når Conroy er færdig. Grisemand, hvad så? Så længe siden, mand. Jeg tænkte, hvor grisemand er? Endelig er det ikke en beta-mand, det er for en løs. Skal du have pølse i dag, grisemand? Du elsker jo pølser. Skal du have pølser til den 1. december? En ordentlig griller? En ordentlig grillerpølse? Eller bare vent på grummer, så er det til at tjene 30, ja. Eller hvad? For Christmas. Hallo, hvor blev musikken af? Hvad? Var det virkelig? Hvordan kommer det her? Jeg er bare lidt lavere end mig. Bare dem, der er nok så to.
Hej. Skal du have an til jul? Nej, jeg skal have flæskesteg, fordi an... Jo, det er godt, men... Hva? Ja, altså... Altså, jeg vil hellere have flæskesteg. Jeg vil gerne have flæskesteg. Oh, der er en, der har kørt galt her. Folk. Se. En bus, der har kørt galt her. Ah, det ser ikke så godt ud der. Rip ham. Det er godt, min motor ikke er brudt sammen. Men jeg skal have flæskesteg og brun sovs og kartofler og rødkål og brune kartofler og det hele. Hele pivetøj, du. Sylte og det hele. Ej, ikke sylte, jeg mener... Hvad hedder det? Tittebær syltetøj. Tittebær. Det bliver så vildt. Og så skal jeg have risalamande, jeg skal have risengrød, jeg skal have... Hvad? Jeg skal have det hele, du. Men det kan godt være, at jeg også lige tager en anden. Men det er ikke min store favorit, men det er okay. Bjarne spiser min familie. Bjarne, du spiser min familie. Ja, det gør jeg. Jeg æder mad sådan, du råber stop. Tager deres flæskesvær og knækker det i to, du. Ej, det smager så godt. Det smager mega godt. Og så en brun sovs, du ved. Der har ligget og ulmet med lidt sky ned i og... Oh. Hvor lyst er det nu? Men det tager lang tid at lave. Det er en hel dag i forberedelse på at lave alt det mad. Vil du gøre noget, eller hvad? Okay. Ej, prøv at se et læs, han kører med mig. Ej, der er fast. Det er sindssygt. Ja, også det Felix, det er det. Det er den der, alle de ballader, der har været med ham, Markus Sander, det og det ene og det andet. Undskyld. Ja, jeg kan ikke være med det. Det var, heller, ja, det var så heller ikke med vilje, Anders. Du angriber mig, så... Det var ikke med vilje. Den kom selv bag på mig. Ja, ja, det skulle jo have været ude at røre. Jamen, den kom faktisk bag på mig, den der. Det var en bøvs, der skulle være vinter. men jamen, det er det. Og jamen, jeg har bare haft det sådan, du ved. Det, er sgu godt, det kan da godt være, at det er blevet delt af alt muligt. Og der, han har heller ikke haft helt rent mel i posen og det ene eller andet, men derfor så synes jeg stadig godt, man kan spørge manden om lov om, det kunne godt være, at han havde fortrudt, at det var blevet delt ind, og hvad det er. Så jeg synes bare, det er meget rart at få lov af dem, der har lavet tingene, selvom det er blevet delt, og det er gratis og alt. Det er jo sådan, at man har sådan en holdning. Hvad er det for noget dårlig musik? Det der julemusik, er det? Eller hvad? Eller skal jeg lige finde noget, der er 10 gange bedre end det der? Jeg synes da også, det blev lidt træls nu. Så finder vi da bare noget, der er 10 gange bedre. Er I klar til det? Nogle af jer, der er opdateret til 31, eller hvad? Ja, jeg har. Jeg også. Jeg ved ikke, hvorfor, men jeg kan fandme ikke få autoblinket til at lyse. Så er der gang i den, folkens, hva? Ja,
skal lige over her. Og så er den begyndt at blive træt. Juledag, det er nemlig rigtig grisemange. Lige varm lidt op. Hvordan det er, de ser fandme gerne. Jeg ved godt, du er træt. Se hvor langt vi er fra mål. Ah, okay, der skal vi måske nok lige så. Hvordan er det, du ligger inde på serveren til der? Helt fint. Det er jo at skrive det i gruppen, at det er lagt ud. Og det er kun til dem, der kører af, og ja. Der kan bruge det jo. Det skal jeg nok. The road again. Nu skal vi herinde, du. Se, hvad du hører. Hvad er det, du hører musik på YouTube eller noget andet? Det er YouTube. Ting. Så han jeg hører det bagefter den her. Som vi bruger til alle vores mods. Så vi har uanede plads til så skal vi sove. Så det er privat søger. Da. Slukker vi motoren, sætter håndbrems på, slukker lyset, og så sover vi. Det er sådan så alle chaufførerne i JVN, hvis nu Får mit ret i dag, nice grisemang. Og helt tænkt, det ligger fast derinde, så alt hvad vi har i øjeblikket, det er det. Det er nice grisemang. Og så kan f.eks. ProMod har vi lidt med inden for serveren, så alle chaufførerne, der har lyst til at bruge ProMods, de henter det bare inden for vores server. Det gør tingene lidt nemmere, og hvis der er nogen, der finder et godt mod, så kan vi uploade det. Hvis du er på serveren, og du siger til os, at han går, hey, jeg har lagt det der på serveren, hvis I er interesseret, så
har vi ligesom alle de gode mods. Og folk har testet dem, de lægger dem op. Der er ikke nogen, der gider at lægge et mod op på serveren, og så skal høre for det bagefter. Meget, meget. Det er G29. Ej, jeg har G920, du. Ja, giv mig 5. Så det er nice. Det er den nye stænge, var Mads? Ja, det er faktisk ganske udmærket. Hvis jeg skal være ærlig, så vil jeg sige, at det er den pæneste lastbil, jeg har set normalt. Jeg har så heller ikke selv med den. Jeg har fået hjælp til at male den, så jeg har fået kammerat til at hjælpe mig med at rette og sådan noget. Nå, okay. Så vi har været to om at lave et skin, jo. Ja. Jamen, det er stadig, jeg synes stadig, det er den pæneste lastbil, du har fået malet, så. Jeg får frem til. Jeg synes, den ser fed ud. Er den også? Ja, jeg har jo også været med på det. Jeg skal også have credit. Ja, det er ingen eller andet. Det har du faktisk. Jeg vil have credit. Hvor er det fint, Jan? Hvorfor? Jeg vil holde for mig. Hvis du ikke giver mig credit, så skal du slette den der lastbil. Så skal du slette den. Velkommen til 0. scene. Nå, men er ikke sådan, der ikke på Facebook. Hey, kan vi få et shoutout ud til Anders? Hvad er det, er du her endnu? Det gider jeg simpelthen ikke at spille mine penge på, Bjarne. Jo. Tror du var fandme sjov, Bjarne? Nej. Hold kæft, lige nu om jeg har også en job, som sagde, det jeg skal tage i mig. Spørg mig, om jeg magter. Hvad skal du? Jeg har også lige en jobsamtale i dag, jeg skal have taget. Nå, hvad siger I til det? Du sætter meget godt ud, hvad er det ikke? Hæ? Åh, oh, det gør det. Vi prøver at rette på den farve, det er en lille lille lille. Det er en pisse i tænden, der er på. Du har selv valgt at have hende. G29, lidt ret kristomant. Ej, det var lånerenterne. Lånerenterne. De koster. De koster dig. Koster kassen dig. Altså. Fuldstændigt. Hey, Rodan. Jeg har så bare den ændret sig skivet på min til på min af den der, ikke? Det er jo der, så været ændret på sig skivet af den der min, ikke? Hvad er min nu? Er den der, Markus Alexander, han har lagt op? Der er yngre, altså det, jeg synes, der er lidt, der er fint nok, der er boogie på, ikke? Men det er jo så få millimeter hen over jorden, den helt sidder, når du hæver aksen, så jeg er ved at lave om, så min aksen kan komme højere om, for det ser bedre. Åh, ja. Det må du godt hjælpe mig med. Vi kan få det på det her også. Hvis du er på i aften, så kan jeg lige på, om jeg kan komme ind og fange dig. Ja. Det er også en badass situation, eller fuck det hedder. Jo,
Okay. Ja, jeg har så også fået skiftet samtlige af bilerne i firmaet, ikke? Jo, det kan vi godt, det er Sebastian. Det er fint nok. Prøv lige at vente. Er det den? Hvad har den her Scania egentlig af heste nu? Hvor er det, jeg kan ikke sige, at jeg ligefrem har voldmanken heste i den her Scania. 410 heste har den her Scania R-model. Oh. Ej, det er... Ja. Det er et smil fra en sted. Ja. Ja, ja. Det er bare i orden, Grisemann. Vi ses. Farverne er der nu. Så virker som om det hele tiden er en lille farveforskel. Og nu har jeg selvfølgelig lagt ud på serveren, så laver jeg om på det igen. Sådan er det altid. Hvad er det, du snakker, gør du? Jeg har for sin far og sin mor. Han har begyndt at snakke ekstremt meget, faktisk. Det er da fedt. Ja. Ja, bare vent til han bliver de der 7-8 over der, så bliver der kamp om pladsen for computeren og i Utrop. Hvorfor det? Jeg har en computer mere, han kan få. Behøver du sgu ikke blive kamp om? Jeg er ikke sikker, at du har det om 7-8 år. Jo, den står der og bliver ikke brugt til noget, alligevel. Helt sådan sagt, jeg gerne vil gemme den til min søn. Og jeg tror stadig ikke, den er meget værre mod op. Ja, fint nok, den var bare ikke lige til min behov. Det kan da være, at den til den tid kan trække nogle kabalespil. Det vil nok også det. Jeg vil så gerne lige poppe, at den kan faktisk trække rigtig mange spillere, altså forvejen. Åh, men prøv lige at tænke på 8 år. Hvad er der ikke sket inden for computerverden på 8 år? Du har nok også at spille computer før, jo. Lige så snart du har købt en computer og går ud af butikken, så er den allerede gammel. Ja. Så er det allerede lavet med en ny. Ja. Det er ikke engang løgn. Nogle nye ram, du ved, der er endnu bedre, end den du lige har gået ud med. Når du begynder at arbejde, så bliver det fattet af dig i vejen. Bare se med IT, hvad mener du? Hvor tit de opdaterer. Er det? Jamen, de har sgu have næste opdateret det langsidste stykke tid efter brugernes behov, eller efter at brugerne de har ønsket jo. Hvad mener du, Sebastian? Ja.
Er det sådan noget vandeanmodning, eller hvad? Ja, endelig tager sig sammen til at give 25 minutter nu, jo. Altså, det skal siges, jeg ved ikke, hvordan det der mindlife fungerer, du ved. Det er også der noget med os. Jeg har set et eller andet med, at man kan tilføje venner og sådan noget. Men jeg fatter hat, altså. Nå, til survival? Nej, altså, jeg bygger sammen med en ven derude, og hvad hedder det? Det er en anden mere, end vi gør her. Det ser egentlig også meget. Vi vil helst ikke have nogen derude. Det er som om, det her på lastbilen. Det er som om, selvom man farver den samme farve, så får du lidt en anden nuance. Du ved, det er fordi, vi skal bruge så meget plads, Sebastian. Hvad hedder det så, altså, hvis der er nogen, der begynder at bygge, så, hvad hedder det, så mister vi plads. Med den, så går den ind i kassen bagved. Så vi vil helst kun være os to derude, mig og så min søn der. Det kan da godt være, der er en masse fejl på det. Sådan, så vi kan fordele pladsen. Nej, men det er også det. Jeg synes, det er fedt lavet. Som jeg siger, det er også den eneste fejl, jeg sådan set har finde på det indtil videre. Det er, at når man drejer det skarpt med den, så dolly på traileren, den drejer ind i sideskabet på den ene side. Ja, og det er også en irriterende ting, Mads. Altså, man kan diskutere, når man kigger her, om det ligesom skal være sådan nogle hvide striber-agtigt noget, men ligesom, ja, jeg ved ikke rigtigt, det kan man altså. Jeg blev enig med mig selv, men jeg gider ikke at male den. Nå ja, jeg har malet det. Jeg synes ikke, den der grønne farve passer ikke til JVN. Så, kigger du med på min stream? Jeg sidder og ser den. Ja. Det er derfor, jeg kan sige det. Jeg tror, jeg er stadig lidt i tanke med den gule. Jeg har bare tænkt mig at hjælpe. Hvis jeg var dig, Anders, det behøves du ikke, Sebastian. Jeg har styr på det. Jeg har haft bil på sætten, det er så ikke pænt. Altså, der er rød på sætten. Jeg har rød måske. Skulle være en idé. Jeg har styr på det. Jeg skal ikke hjælpe til noget. Så er det farskruer, hist og pist, ikke? Jeg bygger det hele selv. Jeg bygger bare. Man kan ikke skrive på det. Men det er kun patientudvalget. Men du kan bare se på streamen, så er du med. Ja. Jeg tror faktisk, det vil klæde den, hvis du mener. Jeg har ikke brug for hjælp. Du ved, jeg har det helt op i mit hoved, hvordan jeg skal bygge det. Men tusind tak for tipet i hvert fald. Hvis jeg får brug for hjælp, så kalder jeg på dig som den første. Det kan altid se, om det er noget, der tager lort ud, eller hvad det gør. Eller måske kassen, lastbilen på traileren hvid, og så må rød så kan du være min hjælper derinde. Du er næsten lige at slette den der ikke. Du ved, hvad jeg har brug for. Der er ikke en hvid kasse, der skal være en blå kasse på. Hvis der nu er et eller andet, jeg skal have ryddet, så tror jeg, at du er rigtig god til at rydde ting med hakke og skovl. Grunden til, at jeg siger hvid og rød, det er fordi, at det er en del narkobiler. Hvis jeg så siger til dig, her skal der være en firkant. Ja. Så fikser du det for mig? Ja! Yeah. Så imens jeg kører truck, så er du inde og grave. Så vil du også passe, jeg stiller lige indenfor det der igen, søberen. Hallo, skulle jeg det andet, eller hvad? Vi må ellers tjekke, om vi skulle da. Det er bare jo, folk de har det under her. Jamen, jeg skal lige, nogle gange skal man lige lære det. Så vi har ventet lidt med det. Ja, vi skulle have. Nu kom jeg ind og gav Anders dårlige idéer. Nej, jeg vil give dig ret, fordi jeg har selv siddet og kigget lidt. Vi bliver bare enige om mig og Basse, du ved. Skal vi ikke prøve med at sende en gul, du ved, sådan, ikke? Men allerede da jeg havde lavet det, og jeg sidder også sådan, det er ligesom, det kunne godt lige være lidt anderledes, måske, ikke? Så. Det er fedt lige i første øjekast, men når man så tænker sig nærmere over det, så er det jo ikke. Ja, præcis. Så kan det godt gå hen og... Det er også derfor, at mine trailer de er så kedelige, som det er. Det er fordi, jeg har det bedst med, at de er bare røde, og så er der hvid skaft på, og så er det det. Det kan ikke være noget voldsomt to high med trailerne. Det er sgu lige meget. Det er så sjældent alligevel, at jeg kører med min egen trailer, fordi lige pt. Der kører jeg for det meste DSV-trailer og sådan noget. Altså. Så. Men hvis jeg får brug for dig, Sebastian, så er du den første, jeg kalder på. Skal vi aftale det? Hvis der er noget et eller andet, jeg skal rydde på, jeg tænker, det der, det er lidt for stort til mig. Så kunne det være meget nice at have en til, og så rydde det for en. Sådan så... Du ved,
du ved hvad jeg forstår, eller du ved hvad jeg mener. Du ved, hvis der er et eller andet, hvor man siger, ej, det der, det kommer til at tage lang tid. Så kalder man lige på Sebastian, så ordner han det for en, du, mens man kører, mens man spiser og sådan noget der, så arbejder han bare derinde, du. Det er fedt. Så det er jeg rigtig glad for, at du ved, Sebastian. Fordi det får jeg sikkert brug for i fremtiden. Ja, ja. Det er noget god musik, du har sendt til Sebastian. Det ved jeg godt. Nej, det ved jeg godt. Den er altså kun 20 år. Kun 20 år. Ja. Joined your channel. Hej, Hej.
Nå, lad os se, hvordan det ser ud med rød præsenter. Uha, skær. Så når vi kommer hjem. Hvad siger du til det der, Frase, hvis du kigger med? Jeg kan ikke rigtig se det spil. Der er ikke noget lige nu. For helvede. Åh, den har ikke fanget den. Det er pisse til noget. Jeg vil lige at starte og stoppe spillet. Ja, Basse. Kan du mærke, at den gør det der? Nå, vi prøver at se, jeg tror, den kommer nu. Det ser faktisk meget godt ud. Det er da bedre ud end en gul præsending. Ja, det har du ret i. Ja, det gør det faktisk. Så er det ikke helt dumt forslag at komme med. Nej, men altså, jeg har sagt, du har din få sekunder, hvor du er skarp. Ej, det er jo meget godt at vise det. Ja, det passer bedre. Det er jo meget godt at vise det, og så samler folk, de kan komme med deres kritik og sige, altså, jeg havde det selv sådan lidt, det er en præsending, men altså nu på, man skal jo starte et sted, så vise det, eller så tage, eller så få kritikken, ikke? Eller andre gode idéer. Ja. Så, men du havde fuldstændig ret med, altså, det er pænt af det her, men jeg ved sgu ikke, om jeg altså, man kan jo også få hænder med et rødt, og så en blå præsending, hvis det er det, man ved, ikke? Det vil blive altså, for meget. Ja, det tror jeg også. Jeg kan godt lide det blot, den her container her. Jeg synes, det passer meget godt til vasken. Ja, jeg synes, vi skal holde den sådan, som den er der. Ja. Nu tager jeg lige og låter det ind med plommer, så vi kan se, hvor skimler det hele det på. Vi skal ned her. Nej, ikke. Godt, jeg har nogle gode bremser. Hvad det hedder, Simon? Hvis du klikker ned på, på siden i den der info, hvis du klikker ned på ham der drengen der, så kommer man ind på den der donate-halløjse. Man kunne godt... Ej, jeg tror sgu også, vi beholder den sådan her. Jeg kan ikke forstå, hvad er lige sådan gult noget der? Hvor fanden er det henne? Nå, jeg smutter, vi ses. Det er i orden. Jeg tror, det er de der reflekser. Ja, vi lader det være. Det er småting. Vi kunne lige så gerne gå 2 timer ved at finde ud af, hvor helvede den lille lorte ting der er den her. Det er ikke noget med, at man skal nå noget. Det er bare noget med at vide at bruge tid på det. Sidde og blive irriteret over det. Ja.
Det kan være, man skal farve nogle ting 10-12 gange for at finde ud af. Eller, og så lå lige på 10-12 gange, så kan finde ud af, hvad det er for en ting. Ja, der er sådan et billede af en dreng, tror jeg nok, hvor der står donate. Så når du bare på det billede der, så spiller det helt af sig selv, mener jeg. Hvorfor har du ikke bare et stort billede af donate-knap? Det er meget bedre, bedre at folk kan se, hvad det er, hvor de skal på donate. Donate. Hvad er det for ting? Hvor er det, vi skal? Jeg gider ikke at bakke den ind. Eller køre den ind, er det. Så vi tager den bare som den er. Så er disconnected from your channel. Ja, så kan vi, så kan vi lige se en ugebase, om vi bare skal beholde det sådan her. Det tror jeg. Jeg har slettet det igen med de gode præsendinger. Det er jeg begge ind på serveren igen. Har du hentet 143, Dibble? Nej, fordi jeg har ikke fået noget op, hvis du kommer på at hente, og hvorfor også noget, så det er jo bare ikke så vigtigt. Åh, okay. Jeg har skrevet et opslag inde på chaufførgruppen her i morges. Så hvis man gider at læse det, så får man information. Okay, det er jo ikke det. Det var jeg skulle have forholdet, det er. Nå, folkens. Men den ligger inde på serveren i en mappe, der hedder julegave. Ja, vi har ikke noget at logge ind til den der server. Åh, så kører vi YouTube igen. Jamen, det må vi lige fikse senere, når jeg ikke streamer. Nu må vi lige have dig på den server også. Jeg troede, at du havde været inde på den. Jeg har forsøgt på et tidspunkt, og så kunne jeg lige have et login til. Så tænker jeg, så laver jeg det bare. 9, 2, 13 and 2, 2, 6. Nej, men René, han har lavet det.